vi til den lokalplan og kommuneplantillæg, som vedrører solvarmeanlægget her i Skårup. Indstilles, at man endelig godkender den. Den har været behandlet i samme udvalg i BK og i økonomiudvalget, og det indstilles, at vi godkender lokalplanen. Henrik Nielsen. Tak. Jamen, lokalplanen skal jo sikre, at man kan realisere projektet med et solfangeranlæg. Og der har også været en meget grundig proces, kan man sige, fordi man først mente, at man kunne give en landzonetilladelse, men det blev påklaget, og der fik man at vide, at det var ikke tilstrækkeligt, der skulle udarbejdes en lokalplan, og det var med den argumentation, at det ville sikre en større borgerinddragelse. Så der har været afholdt 2 møder, et borgermøde først, og så et egentlig borgermøde i forhold til, at lokalplanen har været i høring. Og der var egentlig også pæn opbakning, altså mange, der var mødt op i en af de andre, kultursteder her i Skårup, nemlig Pensionisternes Hus. Det var ikke, fordi det kun var pensionister, der mødte op. Der er kommet indsigelser fra primært 2 naboer, nemlig Lotte og Jakob Sarlang og Valborg Hemsgaard og Torben Sørensen. Og jeg kan godt forstå, at det selvfølgelig er ærgerligt at få en nabo, der tager en fin udsigt over en åben mark. Men omvendt så må vi også sige, at for det første så bliver der altså plantet afskærmende plantning, som jo gør, at det ikke bliver solfangercellerne, eller solfangeranlægget, der bliver udsigten, men et bælte af afskærmende beplantning. Så har der været nogle bekymringer i forhold til, og jeg vil sige, at der har været foreslået en række andre placeringer, og de har selvfølgelig også været overvejet. Udfordringen har det været, at der så har været andre udfordringer, og det har ikke været muligt at placere det andet sted, har vi vurderet. Så har der været nogle kommentarer i forhold til den her akkumuleringstank, som jo selvfølgelig fylder forholdsvis meget landskabet med en højde på op til 12 meter. Faktisk er den reduceret fra det, der er det optimale, nemlig 15 meter til 12 meter. At grave den længere ned, eller yderligere ned, eller i det hele taget ned, det medfører forholdsvis store omkostninger i forhold til, at projektet jo også skal have en bæredygtig økonomi. Så min opfordring skal være, at man med de tilføjelser, der har været i forhold til høringssvarene, der er nogle enkelte rettelser, vedtager lokalplan 606, og dermed muliggør et solfangeranlæg her i Skårup. Ja, tak Henrik. Så er det Helle Kaspersen. Tak. Jamen, vi fra Venstre vil også gerne lige give det her anlæg et par ord med på vejen. Nu sidder der 2 interessenter hernede, som vi kan genkende fra borgermødet, og I var jo et par af dem, som ikke var helt tilfredse med det. Jeg tror dog, at det her er den optimale placering. Det gør vi i Venstre. Jeg har været kigget på andre mulige placeringer, men de er forholdsvis dyre og giver nogle andre udfordringer. Som Henrik siger, så er det selvfølgelig altid ærgerligt at blive berørt direkte, og den udsigt, som jeg har i dag, vil selvfølgelig blive ændret. Vi har lagt særlig vægt på, at det bliver afskærmet, og også at der er taget hensyn i forhold til, at akkumulationstakten i tårnet bliver mindre end det første planlagt. Og så har jeg også hæftet mig især ved, at der har været en rigtig god dialog i hele processen imellem de forskellige parter og fjernvarmen. Og derfor så er jeg også helt sikker på, at det vil fortsætte fremadrettet, sådan så at det her kan ske til alles bedste. Så det er vi går ind i det fra venstre side og bakker op med forslag som det her. Ja, Arne Ebsen. Ja, der sidder jo ikke kun et par, der har naboskabet lidt på spil. Der sidder også repræsentanter for bestyrelsen og medarbejdere på fjernvarmeværket, som gerne ser det her fremmed.
Og det er klart, at et sted, hvor der opstår interessemodsætninger, der må det politiske lod jo falde der, hvor man synes, at det giver det bedste udbytte for almindeligheden. Selvom man laver en afskærmende beplantning, så vil akkumuleringstanken stadigvæk rage op over trætoppen og være synlig i landskabet. Derfor bad jeg på økonomiudvalgets møde om, hvorvidt det var muligt at få nedgravet akkumuleringstanken. Det har så vist sig ikke kun at medføre øgede omkostninger, men også at man kan komme i karambolage med, at det er et særligt vandindvindingsområde, vi graver i, og derfor er risikoen for at ødelægge mere end vi gavner nok større. Jeg kunne forstå i den indledende drøftelse, vi havde, inden vi gik til mødet her, at man fra naboernes side gerne havde set, at man havde undersøgt andre placeringer. Det er der gjort rede for. Og så har man jo også været ude i den situation, at man skulle måske hen og ekspropriere arealer til formålet. Og det kunne nok ikke have samlet et politisk flertal, hvis man skulle have ind i den situation. Sådan er det, når man skal placere større anlæg, at så er der nogen, der må komme til at bøde for det. Det havde været rart på forhånd at vide, at sådan noget, det kunne være en risiko, når man enten køber ejendom, eller når man planlægger sin ejendomsplacering. Derfor har Socialdemokraterne og SF og LST faktisk også i forhold til den kommende kommuneplan rejst spørgsmålet. Det er sådan, at man forud for hver eneste kommuneplan udarbejder en planstrategi, og i vores planstrategi skal der lægges særlig vægt på energiplanlægningen herunder vindmøller. Og der har vi rejst, om ikke det var hensigtsmæssigt, at man også planlagde, hvor vi i kommunen kan etablere solfanger eller solcelleanlæg, der er i industriel udnyttelsesgrad. Det håber vi, at man vil kigge positivt på, fordi på den måde kan man måske være med til at forebygge, at man fremover kommer i lignende situationer som her i Skårup. Så ved man, hvad konditionerne er, når man skal købe ejendom eller når man skal bygge, om man risikerer at få et solfangeranlæg i baghaven. Så det vil meget henstille til, at man på den måde er med til at sikre naboerne i forhold til kommende anlæg af den her størrelsesorden. I den aktuelle situation tænker jeg, det vil være yderst vanskeligt at bevare gejsten hos fjernvarmen, hvis man skal ud og starte forfra, uden sikkerhed for, at man kan få et areal, hvor man overhovedet kan placere anlægget. Så selvom det rammer naboerne, så kan vi støtte forslaget, sådan som det foreligger med de ændringer, der er indstillet. Ja, det var Arne, og så er det Biver Jensen. Det, der får mig lige til at tage ordet nu, det er Arnes indlæg, og jeg er fuldstændig enig med dig i, Arne. En gang imellem, der skal vi politikere træffe en beslutning, det er politikernes lod, og træffe afgørelser til den slags sager her. Og kvæg en af de første punkter på dagsordenen, hvor jeg blev skyldt for sovnårspolitik, så vil jeg sige, at jeg ikke husker, der har været en lignende situation ude i Udbøl, hvor mange af dine vælgere, de holder til. Der træffede du ikke den beslutning, husker jeg, men det er blot en konstatering. Ja, så er vi over i drømme-rubrikken her. Det håber jeg ikke får flere til at markere. Hvis ikke det er tilfældet, så kan jeg konstatere, at man har godkendt lokalplanen, som dermed muliggør, at man kan komme i gang med det anlæg. Det var punkt 12. Punkt 13